op med The Voice. Med Lars Sandstrøm, Ditte Harpe og Mads Brynum. Du er jo en forholdsvis muskuløs og stor fyr, men jeg har hørt, jeg har hørt, at du har en speciel måde at afvæbne slagsmål på i nattelivet. Og det har du lige bragt videre der, Mads. Ja, tak, det synes jeg lige vil dele. Ja. Det var hyggeligt. Kan du ikke fortælle, hvad det er, tricket går ud på, Torben? Jeg har ikke hørt om det før. Jamen, altså, det kom så egentlig en gang, hvor jeg var i en pragtfulde by, Give, hvor jeg opvoksede, som jo er den by, Give, der har mest kriminalitet per indbygger, hvor man nærmest ikke kan lade sig gøre. Ikke at komme op og slås, og så løb jeg ind i en af de her typer, som bare står nede i en bar. Og altså, I kender typen, hvor man simpelthen ikke kan undgå. Du kan ikke sige noget rigtigt. Det er bare det der med, hvad kigger du på min dame? Nej, jeg kigger ikke på den. Jamen, siger du, min dame er grim? Altså, der er ikke noget at gøre. Du kommer op og slås. Det konstaterer jeg. Han begynder at stå og skubbe, og så siger jeg bare, okay, jeg kan godt mærke, jeg skal have test her, uanset hvad der sker. Så skal du bare vide, at du kommer til at slå på en nøgen mand, og så løb jeg lige 3 skridt bagud og tog alt mit tøj af, og så lagde jeg ham bare ned på gulvet. Og det er jo gerne sådan nogle slagsbrød, at jeg er meget homofobisk anlagt, og der fandt jeg så simpelthen ud af, at man kan nøgne sig ud af slagsmål. Altså, der er ikke nogen, der vil slå på en nøgen mand. Det er vejen frem. Det er vejen til fred i verden. Men så siger du så også, Torben, at det er jo altså ikke hver gang, det her virker, fordi det er jo så også gået galt, det der med at nøgne sig ud af slagsmål. Det var så i Vejle, vil jeg sige, et halvår efter episoden her, hvor jeg er ved at komme op og slås igen, og så tænker jeg, nu har jeg jo den sikre vej til succes og undgå slagsmål. Og jeg står inde på diskoteket her, og så sker der det, at der er en, der begynder, han kommer hen og skubber til mig. Men jeg begynder at tage mit tøj af, og så sker det jo det, at aldrig så snart, at jeg er blevet bare semi-nøgen, altså jeg når jo dårligt nok lige at få underbukserne ned, så kommer der jo en dørmand og rykker mig ud af det her diskotek og siger, at det er den slags opførsel, vi vil ikke have. Og det synes jeg jo, det er lidt tåbeligt, fordi han har stået og set hele optrinet, og han har stået og set en anden mand gå ind i mig og begynde at skubbe og ville slås og set mig forsøge at stå og snakke med ud af det. Så siger jeg, det er ikke meget, meget dumt, at han arbejder som dørmand, hvis han er så konfliktsky. Altså han hellere vil smide en mand ud, der vil tage sit tøj af, end at slås, end ham, der rent faktisk vil starte slagsmål og sådan noget. Det skal man så ikke sige til en dørmand i Vejle, han bliver sur. Og jeg er dum, som jeg var fuld, som jeg selvfølgelig er, tænker, jeg kan jo godt snakke en dørmand til fornuft, og det kan man ikke jo. Så ender det med, at han ringer efter politiet, og jeg siger, hvad har du tænkt dig at sige til politiet, at der står en mand ude på fortovet og snakker med dig? Kommer han i tanke om, det er sgu da rigtigt, det er sgu da lidt dumt det her. Vi bliver nødt til at få det til at ligne en vildere konflikt end det, jeg. Så rykker han mig med i et baglokal og låser mig inde. Så sker der det, vi står derinde, så lige så banker det på den der dør. Så er det min storebror, der står derude. Siger, hey, jeg har min lillebror derinde. Så banker min storebror igen. Hvad laver I med ham? Jamen, vi skal lige beholde ham, indtil politiet kommer. Og tænker, så har jeg, som min storebror fortalt bagefter, der tænker han jo tanken, ligesom jeg gjorde, hey, det kan være, de står og slår på sig selv, og det skal se vildt ud og sådan noget. Banker på igen. Jeg skal ind! Det kan du ikke komme. Så banker på igen. Hvorfor kan min lillebror så være derinde? Han har været nøgen på diskoteket. Banker det på en gang til. For det er også, siger han, dørmand, så flår han min storebror nøgen ind, så han så nøgen derude og banker på.